Dette er ikke bare en printer. Det er en mulighed. En digital mulighed for at spare bøvl, tid, penge og papir, og samtidig øge både effektiviteten og sikkerheden. Det digitale potentiale er gigantisk, og der forventes der også massiv vækst i de digitale investeringer i de kommende år. Men det store spørgsmål er naturligvis, hvor det største digitale potentiale ligger gemt i lige præcis din virksomhed. Spilder du tid, kræfter og tonsvis af papir på gammeldags manuelle print- og arkiveringsprocesser? Det er dårligt for pengepungen og for miljøet. Kæmper du med at få gjort alle typer af data og dokumenter digitale og let tilgængelige, som for eksempel kontrakter, bilag og fakturaer, og med den helt rigtige cloud-løsning og skalerbarhed? Eller bøvler du med at få skabt sikker og nem adgang til dokumenter, uanset hvor du arbejder fra, og uanset hvilken enhed du arbejder på? Stil knivskarpt på, hvor dit helt unikke potentiale ligger gemt. Vi kan hjælpe dig. Helt uforpligtende. Lad os hjælpe dig her.